undersøge, om Roskilde Bank har været lidt for offensiv i deres salg af aktier. Hvis der skal udbetales erstatning, så er det heller ikke sikkert, at den tidligere ledelse kommer til at gå ud, også selvom de skulle blive pålagt et erstatningsansvar i en erstatningssag. For flere af dem har nemlig via enkeltpagter overført store formuer til deres husbrugere, og det er altså aktiver, som staten ikke kan holde. Dog er der nogle muligheder for at omstøde de her enkeltpagter, når folk står over for et stort krav. Og spørger man borgerne i Roskilde, så mener mange af dem, at den forhåndværende ledelse skal stilles til ansvar. De skal betale en pris, de skal samles på en eller anden måde. Det må være regeringen, der skal tage noget ansvar og prøve at få den her i spillet, eller i hvert fald give dem nogle alvorlige strafordninger. Det skal jo op i et eller andet retssystem. Altså, det er jo også svært, altså Danmark går ind for total social lighed og sådan noget, så det er også lidt svært at tage alle penge fra dem og dele det ud igen. Det må være en stor proces, men der er ingen tvivl om, at der skal gøres et eller andet ved det. Og en tidligere ledelses luksuslevestil vil der forarve sig hos politikerne. Du har flyttet sværet fra den røde hulk. Eller kniven. Den tidligere ledelse i Roskilde Bank er ikke sendt på den økonomiske afgrund efter bankkrakket i 2008. Flere af dem har sikret sig mod et eventuelt erstatningskrav med at overføre deres formue til deres ægtefælle. Der er jo et opgør med hele den grådighed, som eksploderede op gennem nullerne, hvor det var ejendomsspekulanter, der scorede kassen, hvor det var bankdirektører i Roskilde. Der er rigtig mange, der sidder tilbage med en sag. Det her, det virker altså til at være lige smart nok. Det er uvis lige inden for et år, så må vi jo revurdere loven, som den er. Men det er for tidligt at ændre ved lovgivningen, mener de konservative. Men som lige før man ved, at man bliver slukket, og politiet er anklaget for bedrageri, køber nogle penge, så har politiet jo også mulighed for at se på, om det er bevidst unddragelse for at slippe for at betale de penge, man skylder. Så derfor må man den her sag på penge, og så se, hvad man ender med at ud fra det, og så vurdere, om der er brug for nogen, der er. Det bakkes op af Socialdemokraterne. Indtil der finder domfældelse sted, ja, så skal vi jo så for det første som politikere heller ikke gå ind og være overdommer, men for det andet, så skal vi også acceptere, at politik skal arbejdes på. Og så ser vi en nyhed, der lige er til på Ritzau's Bureau, som fortæller, at et kæmpe våbenlager er blevet afsløret på Østerbro i København. Politiet har fundet 3 maskinpistoler, 10 rifler og cirka 20 håndvåben samt sprængstof og ammunition. Der bliver nu rejst tvivl om bevæggrundene for konsulent Helle Hedegaard Heinles konsulentarbejde for Balletkompagniet har miskrediteret balletmesteren ved Kongelige Teater Nikolaj Hübbe som kokainmisbruger. Ifølge et notat, som Weekendavisen har fået indsigt i, skriver Balletkompagniets ledelse, at Helle Hein har haft svært ved at holde en professionel distance til sin konsulentarbejde på grund af et had-kærlighedsforhold til Nikolaj Hübbe. Ifølge avisen har Helle Hein i den forbindelse sagt følgende til Nikolaj Hübbe: "Jeg gør kun det her, fordi jeg elsker dig. Det er godt også med min egen musik, og jeg har ballettens rejse med hende." Helle Hedegaard Hein afviser pure, at hun skulle have sagt sådan. Jeg tror ikke, at den skal sidde fuldstændig overhør af den her kritik. Det tror jeg sådan set heller ikke. Fuck, hvad du svinger. Stine Børser har gjort. Man kan sige det, at hun onsdag valgte at flade Det Kongelige Teaters ledelse herunder balletmester, den meget kritiserede balletmester, Nikolaj Hübbe, må være også udtryk for, at en aktiv i stort omfang bliver underkendt af den nye bestyrelse. Men Helle Hein er jo sådan en bredt anerkendt faglig forskningsarbejde. Jeg tror, udfordringen er, at Helle Hein, som der er en tvivl om, at hun har fået stor anerkendelse for sit arbejde på primadonna-ledelse, og anset som en førende på feltet i Danmark. Men så har vi fået fra kilder på CBS, altså blandt de tidligere kolleger og blandt kunstnerne på Det Kongelige Teater, oplevet meget stor splittelse omkring hende, fordi nogen oplever, at hun gør et godt stykke arbejde, så er der lidt til så meget, som oplever, at hun kan være utrolig grænseoverskridende, der er svært ved at professionel forskningsmæssig distance til sit stof. Efterretningstjeneste, pressemøde, og der skal noget der for vores rolle i forbindelse med terrormødet og i sommer. Og pressemødet har nu altså været i gang i 6 tid. Vores kollega Anna Rosvig har fulgt det, og Anna, hvad er der kommet frem
Hovedbudskabet fra den norske sikkerhedstjenestes fungerende chef, Roger Berger, at han beklager, at sikkerhedstjenesten ikke var i stand til at fange Anders Behring Breivik før terroren. Men den siger også, at hvis man skulle have fanget ham med den lovgivning, der arbejder under med det, der vi har til rådighed i dag, så skulle det have været og det fik vi ikke. Så hans beklagelse er mere psykologisk imødekommelse af de pårørende over, og han erkender jo også, at som vi siger, vores hovedopgave er at forebygge terror. Det endte vi ikke før den 22. juli, og det beklager vi. Men konkret siger de, der er ikke nogen holdepunkter for, at vi kunne have gjort noget anderledes. Men er det simpelthen hele deres konstruktion, eller hele den måde, de arbejder på? Han siger, at du har haft et tip. Altså, det lyder hverken i pointen er, som smitter til, at man skulle gå ud og forebygge ved at følge potentielle forbrydere. Men der har sikkerhedstjenestens argumentation ligesom været, at når man arbejder så alene, som Anders Behring Breivik gjorde, når man ikke overtræder anden lovgivning eller er del af et fællesskab af et miljø, ja, så bliver der sværere opgave. Det har vi jo også set andre steder i verden, at mennesker, der sidder alene derhjemme, det bliver sværere opgave end dem, som går ud og er sammen med nogle andre om det. Men det kommer frem til både et tip fra Tøjvæsenet om, at Anders Breivik har købt gødning i Polen. Er det et tip, som de har brugt til noget? Ja, det er jo nemlig noget af det, som har været meget til diskussion. Hele det led i global antiterrornetværk Global Shield, dukker han op. PST får, den norske sikkerhedstjeneste får et tip fra Toldvæsenet om, at her er altså en mand, der har betalt et punkt 16.000 norske kroner for noget gødning. Det er så et tip, eller det er et faktum, som man vælger ikke at forfølge, fordi man finder, at det er alvorligt nok på det tidspunkt. Det er der nok mange PST, der ærger sig over i dag, men som han siger, vi får mange henvendelser ind hver eneste dag. Det er den ikke kapacitet til at forfølge dem alle sammen. Så det er de også der om, det er de der om flere ting. Ja, altså du kommer med på, hvordan de norske politikere reagerer på den her fremlæggelse. Der er i øjeblikket også politiske forhandlinger om, at den norske sikkerhedstjeneste skal have nogle flere midler